Du har jo set den her pige før. Men hvad er det, der gør hende særlig? Det er sådan lidt en sjov ting også, fordi du har jo set den her pige før. Du kender hende der måske. Eller også har du aldrig mødt hende før. Men det er uhåndgribeligt. Du synes, når du fortæller det videre til familie, venner, jeg ved ikke, når du endda måske genfortæller det til hende senere, så var det hendes hår, det var hendes øjne, det var hendes smil, det var et eller andet. Og du sætter altid en ting, en genstand på. Men det gør du vel i virkeligheden, fordi du ikke rigtig ved, hvad det er. Så det kan godt være, at du sagde, at jeg faldt for hendes store bryster, eller jeg faldt for hendes søde smil, eller jeg faldt for det på den måde, hun vendte sig om og kiggede på mig i mængden mellem alle andre. Nu skal jeg sige, at jeg elsker dig. Men det er ikke det. Min farmor plejede altid at sige, at der er ikke en spand fuld, der er et land fuld. Eller sådan et eller andet. Men, og det er jo det, der er sagen. Der er jo 1000 andre piger med det hår. Der er 1000 andre piger med de bryster. Der er 1000 andre piger med de øjne. Hvis ikke 100.000. Men hvad er det, der gør hende særlig? Du har set de øjne før, du har set de tænder i det smil før, du har set de bryster før, du har set de ben før, du har set kombinationen 1000 gange. Men det, der gør hende specielt, det er det, du ikke kan måle. Det er det uhåndgribelige. Det kommer måske ud af ingenting. Du vil aldrig kunne fortælle, hvad det er. Og den dag, du vil fortælle, hvad det er, så er det væk. Vi har det sjovt sammen. Ja, selvfølgelig griner vi. Har sgu også en ven, der bor længere nede ad vejen. Vi griner også sammen. Fandme ikke forelsket i ham. Og det er derfor, at nogle gange så opdager vi først, at vi har været forelsket, når vi ikke er forelsket mere. Og nogle gange så opdager vi først, at vi faktisk aldrig var forelsket. Men vi havde en idé om, at vi gerne ville være forelsket. Og sådan er det. Men i virkeligheden, så handler forelskelsen om det, du ikke kan fortælle. Længere er den ikke.